Ja. Så klipper jeg det. Ja. Okay, skal jeg bare gå i gang? Ja. Okay, jeg hedder Laura, og jeg er 24 år gammel. Og jeg læser matematik på 6. semester. Hvad kan du lide? Jeg kan godt lide at strikke og hækle, når jeg ikke laver matematik. Hvad er det fedeste ved at læse matematik? Jeg synes, det fedeste ved at læse matematik, det er, at der er så godt et studiemiljø på matematik, både fagligt og socialt. Der er altid nogen, der kan hjælpe, hvis man har svært ved en opgave, og det har man til tider. Og så er der også bare helt vildt mange fede sociale arrangementer og et godt sådan, fællesskab generelt. Og noget af det, der også er fedt ved at læse matematik, det er den følelse, når man har den der succesoplevelse, når man har haft en virkelig svær opgave, og man så får den der gode idé, og ligesom får knækket koden til, hvordan man kommer i mål med det. Det er en virkelig fed følelse, når det lykkes. Okay. Så hvad er det mest udfordrende ved at læse matematik? Jeg tror, det sværeste ved at læse matematik, det er, at det faglige niveau er virkelig højt, og det går virkelig stærkt. Så tit så har man en følelse af, at man ikke helt forstår, hvad der foregår til forelæsningerne. Og så er det måske først i eksamensperioden, at man sådan kommer over det hele igen, og så begynder tingene ligesom at falde på plads og give mening. Men det er en rigtig god ting, at man snakker sammen om, at alle synes faktisk, det er svært. Og at niveauet er højt. De fleste, der starter på matematik, er nok vant til fra gymnasiet, at når man bliver præsenteret for noget ny matematik, så forstod man det nærmest med det samme, fordi det bare giver god mening. Og sådan kan det ikke være på universitetet, fordi at niveauet simpelthen bare er så højt, og fordi det er så abstrakt, det man beskæftiger sig med. Så det er svært at vende sig til, at man sådan i nogle gange i lange perioder føler, man ikke helt forstår, hvad der foregår i ens kurser. Men som regel så ender det godt til sidst. Det skal man bare vende sig til, den her følelse. Okay. Hvordan er matematikken anderledes på universitetet i forhold til i gymnasiet? Matematik på universitetet er meget anderledes end det, man kender fra gymnasiet. Blandt andet fordi, at det er meget mere abstrakt, og det er meget mere teoretisk på en måde. Så i folkeskolen og gymnasiet, der er man vant til, at det går ud på at kunne regne. Man skal lære nogle formler, og så kan man lære at bruge dem på konkrete tal, for eksempel. På universitetet, der er vi mere interesseret i, hvor kommer formlen fra, og hvordan er vi sikre på, at den altid giver det, vi gerne vil. Er der nogle tilfælde, hvor vi ikke kan bruge formlen, eller kan vi udvide den, sådan, så vi kan bruge den til endnu flere ting? Og så er matematikken bare kreativ, fordi man kender den her følelse af, at matematik det er sådan et fag, hvor der kun er ét rigtigt svar. Sådan er det slet ikke på universitetet. Det handler meget mere om, vi vil gerne bevise et eller andet, vi vil gerne løse et problem. Kan vi prøve at få en god idé? Kan vi måske oversætte det til noget, vi godt kan finde ud af at løse, fra at det er noget, vi ikke kan finde ud af at løse. Så det handler slet ikke så meget om at finde et facit. Det handler mere om, hvordan kan vi komme hen til et sted, hvor vi har løst problemet. Og der kan være mange rigtige veje, så der er ikke sådan et facit, ligesom man måske kender det. Hvad kan du tænke dig at bruge matematik til? Jeg har været meget i tvivl om, hvad jeg skulle med matematik. Jeg startede egentlig bare, fordi jeg synes, matematik er helt vildt fedt. Men jeg har så valgt at tage nogle valgfag i datalogi og programmering. Og jeg synes, det spiller vildt godt sammen med matematikken, fordi at jeg får muligheden for at se noget anvendt matematik, hvor at mine matematikkurser de er generelt meget teoretiske. Men så i datalogien, der kan man se nogle gange, hvad er det, jeg kan bruge den her matematiske forståelse til. Og matematikken giver et vildt godt grundlag for at læse for eksempel nogle datalogikurser. Så jeg tror, at jeg kommer til at arbejde med en eller anden kombination af matematik og datalogi. Og jeg tror,
datalogi og programmering er et helt vildt godt værktøj til også at formidle noget matematik, og til ligesom at få det brugt og implementeret ude i verden. Fordi matematikken kan vildt mange ting, udover at den også bare er fed at arbejde med helt teoretisk. Et godt tip til nye studerende. Når man er ny studerende på matematik, så tror jeg, at man skal prøve at være tålmodig, fordi at langt de fleste synes, det er rigtig hårdt i starten. Der er virkelig et spring i niveau fra, man er færdig i gymnasiet, til man starter på universitetet, og måske især, hvis man har haft nogle sabbatår. Men så skal man tro på, at vi synes alle sammen, det er svært, især i starten. Så det er vigtigt at snakke om det med sit hold og sin læsegruppe for eksempel. Og så skal man bare vide, at man ikke er alene, og det er ikke fordi, man er dum, det er bare fordi, det er svært. Og det hjælper, når man snakker om det og oplever, at det er faktisk sådan, de fleste har det. Så man skal prøve at finde ro i den der følelse af, at der er nogle ting, man ikke forstår, og at man er vant til, at matematikken måske kommer relativt nemt, og sådan bliver det ikke ved med at være. Okay, det var det. Yes. Mega fedt. Jeg synes, det er en god svar. Det er en lang svar.